Jeg skal flytte. Ikke min egen ting, men nogle andres ting. Vi er i hvert fald i gang med at flytte lidt rundt. Det er ikke en negativ video. Det skal ikke være dårlig stemning, det her. Det skal det overhovedet ikke. Der kommer til at ske nogle fucking fede ting. Rummet herinde har der, som nogen måske ved, været et walk-in-closet. Der har været en masse pakskab hen her. Det ene, der står her, der er i gang med at skille dem af, samle dem igen. Og det er simpelthen fordi, at jeg får jo to nye roommates. Og jeg har jo indtil november boet henholdsvis sammen med Balder, som så flyttede ud for lidt over et års tid siden, halvandet års tid siden. Og så flyttede sammen med min daværende ekskæreste, som så flyttede ud nu. For jeg så har været alene de sidste par måneder, hvilket jeg skal lige hilse at sige har været en rigtig, rigtig træls periode, fordi at jeg skulle være i sit eget selskab, når man ikke er vant til det. Det er fucking nøjeren, og det tror jeg ikke, det er noget, man snakker særlig meget om. Eller måske sådan en som mig, men også fordi jeg arbejder hjemmefra, så jeg bliver fucking skør i hovedet af ikke at se nogen mennesker. Det kommer jeg til nu, fordi jeg kommer til at bo sammen med nogen, hvilket bliver sundt og rart. I hvert fald, det ruder herinde. Det er noget lort, men det bliver pænt om et par dage forhåbentlig. Herinde, der skal James Oliver bo, og vi skal have lavet noget pladsoptimering, fordi han kommer til at have en 2 meter stor seng, altså bred, kommer til at stå her. Efter målene kommer han til at gå hertil, så er planen, der skal være et skrivebord her omkring og sådan noget der. Det finder vi lige ud af, hvordan vi lige får indrettet det, så det bliver effektivt og pænt, fordi det er ikke jordens største værelse, og han har en rigtig stor seng, så vi skal blive lidt kreative. Vi skal også lige op og se værelser ovenpå. Det er ikke blevet helt færdigt endnu, men det er fandme blevet pænt. Så jeg er der fulgt med i renoveringsvideoerne. I ved godt, hvad der foregår der. Jeg skal have min sko på. Til jer, der er lidt forvirret og ikke lige helt afklaret om, hvorfor fanden og hvad fanden der foregår. Det loftrum her, jeg står på nu, som en af mine anden roommates skal flytte ind til, det er et loftrum, der ligger lige under min lejlighed. Det er nogen, der troede, det havde været et hus, jeg var i gang med at renovere, eller et loftrum, jeg har købt. Det er fuldt med lejligheden, det var bare på depotrum indtil nu. Men, I skal lige se det en gang, I skal lige se det. Jeg er ikke blevet 100% færdig, men prøv lige at tjekke det der. Lækkert sillebensgulv, sort 12-tex loft. Der lige, de har nogle hvide skruer, de bliver skiftet, og det der, det bliver spraymalet, så ikke tænk på det. Og her skal lige lidt mere på. Kan jo godt se, der er jo ikke lang vej endnu, så det bliver jo pisse godt det her. Og det er mandag dag, og der er flyttedag i dag og i morgen. Så, tidsplanen er skrevet lidt. Han når ikke at flytte ind her de næste par dage, men han bor heldigvis kun i Aalborg, så vi låner lige en trailer, og så kører vi tingene frem og tilbage. Han har en seng, skrivebord og noget tredje, tror jeg. Så de andre pakskab, de planer, de kommer til at stå her. Og grunden til, at vi er i gang med at skille dem af, det er fordi, at der skal være en vis lofthøjde, før man kan vælte dem og så rejse dem op. Og det kan vi altså ikke her. Så vi er nødt til at skille dem af, for så samle den ind i det rum her igen. Det er altså blevet totalt i orden, det her. Det ruder stadig lidt, fordi vi er i gang med at fikse det, men forhåbentlig bliver det fikset inden for næste par dage. Nu skal vi ned under lejligheden igen. Så er vi tilbage. Og det du siger nu, det er, at han er på vej. Min kammerat der, som skal flytte ind her. Han er i gang med at flytte lidt ned med sine forældre. Og så er det flyttekasser, og det er seng, og det er alt det, der ligner, og det skal vi få herind. Og hvordan vi gør det, det bliver utroligt, utroligt spændende. Jeg er fucking dårlig til at vlogge sådan her, fordi man skal bruge to hænder, og når man lige har sådan et vloggenkamera her samtidig, som man egentlig også skal holde, så er det fandme ikke nemt. Hvis der I har nogle spørgsmål, eller I har nogle kommentarer til det her med at have roommate, eller bo alene, eller flytte sammen og sådan noget der, skriv gerne en kommentar, hvis I godt kunne tænke jer at se en lille video omkring, hvad status lige er på alting og på livet. Jeg skal på skiferie i slutningen af ugen, så det glæder mig til. Det regner jeg også med at vlogge lidt fra, men jeg burde nok også holde lidt fri, fordi jeg er ved at blive ret psykotisk af at gå alene herhjemme, og så bare kun streame eller lave videoer, og så være i mit eget. Hej, roomies. Skal vi lige forklare opdatering på det incident? Der er sket det, at James han har målt sin ting 2 meter. Bro, du skal ikke bare udstille mig sådan. Det er jeg nødt til, det er nødt til, fordi jeg har kraftet mig i gang. Jeg har skilt det skabet her i for en time siden, og nu skal jeg til at samle det igen. Det er bare forkert øjemål. Forkert øjemål? Ja, mig. Du kan ikke kalde mig 1,60 og så kalde sengen 2 meter. Så er jeg jo lige pludselig også 2 meter. Så det er oppe bak, men vi har alligevis god tid i dag, så det er ikke noget stress. Pisse fedt, at jeg skal til at lave det om hele tiden. Og så kommer Dolph forbi i dag, og så hjælper med at lave loftrum. Og så får vi forhåbentlig gjort det fucking lækkert i dag, så langt som vi nu kan nå. Det er trådstiksplader, det er bundstykke til vinduet, og så er det lameller. Og vi har cirka 4-5 timer til at sætte det op. Buk op, Asger. Okay. Så basically, hvis I lige skal have træ en gang her, hvis I skal have pillet det her fra hinanden, ikke også? Nu har vi pillet 3 skabe af fra hinanden, og jeg skal også til at pille det der af til os. Alt i alt skilt 4 skabe af, selvom jeg kun har 3. I hvert fald, hvis man skal have de her skruer ud, fordi der skruer er det jo så ikke, det er jo sumpet, det er dem banker man ned i. Hvis du skal have dem ud, de er lidt svært at få ud, men det man så gør, basically, gør sådan her, ind under, og så pop op. Pisse smart. Nu skal jeg sætte alle dem her i, den der, uden det der smarte lille værktøj, du får med IKEA. Det ved jeg ikke, hvor jeg er henne. Jeg var faktisk klog nok. Hvis du skulle passe til de mål, jeg fik oplyst, så var det der perfekt skab. Det er også lidt bedre, fordi planen er at skabe derovre, skrivebord der, og så sengen her. Og jeg måtte sengen ikke er 2 meter bred, hvilket også er... Jeg sad også og tænkte sådan, hvad fanden er jeg 2 meter bred seng? Men alle mine venner, så James, he would be that guy. Derfor tænkte jeg ikke mere over det. Jeg får fikset alt det her, så skal jeg skille det af. Fuck mit liv. Det bliver samlet og sat sammen igen. Pisse fedt. Nu skal I se, hvad man gør. Er der nogen mennesker, der kan bruge det her til noget? Måske lige sådan 10 mennesker, der sætter det.
faktisk løgn, der er faktisk mange, der skal flytte en eller anden på et eller andet tidspunkt. Men, som man gør, det er, måske lige sådan, det kan ikke komme helt andet. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er sådan et lille søm der. Så går vi sådan her. Og så skal man lige vippe den her ud over. Og et med den her. Så gør man det. Og jeg skal til at gøre sådan hele den her nu. Og så skal jeg lige hente min kammerat her med en halv times tid. Så det får jeg lige gjort, så det skal ske. Og så skal vi fandme i gang med det rum derop. Ja, yeah, fucking tak. For helvede, Dolph. Vi er over at sætte pause på musikken her. Godt nok. Jamen, Lamel, projekt Lameller er i gang. Dem har de købt i Bauhaus for ingen penge. Jeg tror, de kostede noget 200... Var du ikke med derude at hente dem egentlig? Nej, men jeg synes... Det er jo så 260 stykket eller sådan noget. Ja, 300 højst eller sådan noget. Det var ingenting. Dem, jeg har nedenunder, de kostede sådan noget 700, så vi har fået... Helt det, der dækket sådan noget 200 kroner. 200 kroner, snakker 2.000. Plus interiørfugle bagved. Den første, den er kommet op, og det er ikke sådan blevet... Der er lidt her i midten, og det er fordi, det er sådan væggen, der burer helt vildt. Så man kommer til at stå skab alligevel, så det er lige godt. Det ser godt ud allerede. Det her, og så gulvet og det der, det passer fandme bare godt sammen. Hæft. Det er altså bare knæhøj karse. Vi har cirka 3,5 timer for til at få sat dem op. Og så kan maler faktisk godt komme på i morgen jo. Nicky han har også lige været forbi og lige at hjælpe med at sætte det her spundstykke her på. Så det sidste vi faktisk kommer til at mangle, det er alle skruerne, og det kan jeg godt selv fikse i morgen. Og så lige den sidste 1,5 meter troldtæs. Så er vi fandme ved at være der, Dolph, mand. Det bliver godt, det her. Så lad os komme i gang. Apropos flyttelok, vi kan stolt sige, at værelset her er blevet færdigt. Vi har lige fikset hele den væg her, hvilket er lækkert. Og jeg lige ved ned og hente mad, og så det der topstykke der. Det eneste, der mangler, der er i morgen. Fikser skruerne, sprayer troldteksten, og så er vi fucking done. Ja, tak. Velkommen til dag 2 af indflytningen. Vi her oppe på loftrummet har været godt i gang. Gulvet det er blevet støvsuget og vasket lidt en gang. Der mangler stadig lidt i loftet, men det fik så en Nicky senere. Og så lamellerne så vi kommer op, ligesom det var i går. Og så har vi forsamlet de to store skabe her, som jeg lige skal have lavet noget lys- og kabelføring til. Så det er pisse fedt, og så er en masse skuffer til at folde tøjet ned i. Han får mega meget plads. Jeg tænker også, du ved, sådan noget af hans skrej og sådan noget kan stå her, eller sådan noget som en fucking soundbox eller sådan. Så det er skide godt. Jeg skal lave cable management på de her, og fordi prøv lige tjek, det her, det er så sindssygt det, vi har fået bygget. Altså, vi var i gang med at samle dem, eller skille dem af, fordi vi ikke troede, at de kunne få lov til at blive rejst op herinde. Og vi troede rigtigt. I kan ikke engang få lov til at komme helt op på grund af mikrofonen. Det er næsten, altså, jeg kan lige knappe nok på den finger imellem. Og det er kun fordi, at gulvet er skævt andre steder, der er det endnu tættere på. Så køber I et skab fra IKEA. Øjemål, det er godt. Rigtig mål, det er nu bedre. Jeg skulle nok købe det, der var lidt lavere. Det eneste fordel, man får med, det er den her ekstra hyldeplads her. Det kan man jo bare lægge ovenpå. Så jeg vil nok igen befale at køre 240 cm modellen. 236 cm, teknisk set. Bare kør den på 2 meter, så er det fint. Det kan være alle steder. Hej, James. Yeah, yeah, yeah. Skal lige ned og se det faktisk? Skal lige have en roomtur? Skal lige have en roomtur? Meget, meget stor stol til meget stor mand. Man kan jo, altså man kan jo sige, at vi jo ikke... Vi er jo ikke helt færdige med at flytte ind endnu jo, så det er jo kun lige et lille preview her. Men vi har fikset meget at få plads til det hele og gøre ligesom lige så kompakt, som det nu skal være. Og jeg synes selv, resultatet det er blevet sgu meget godt. Altså, der er alt... Rent pladsmæssigt jo. Ja, rent pladsmæssigt i forhold til, at det er jo ikke verdens største værelse. Og så er også den alt for stor seng til en lille mand som mig. Ja, det er så ikke 2 meter. Det er altid noget. Men, så er det en pakkeskab, der ligesom her med alt grad ind i. Ja. Så det er fucking lækkert. Fucking glad for det. Ja, fedt nok. Bilka, tror jeg. Men det eneste faktisk der mangler, det er lidt sådan et mindre skrivebord. Ja, det mindre skrivebord, så... Vi har, nu ser vi, som om det er mig, der skal bestemme det, men gode idéer, det skal man være fælles om. Og vi så et på Jysk, det skal i hvert fald Magnus nok have ovenpå. Der er 120 cm i bredden, og så er massivt træ. Det er så lidt dyrere. En sådan et her er, fordi det er jo selvfølgelig hul med massivt træ, det er lækkert. Det er lige med at finde ud af, om der er råd til det, og om vi skal have det. Nu ser vi som om, altså vi er jo næsten kærester, ikke? Vi er jo kærester, ja, altså, nu har vi haft IKEA-testen. Perfekt. Så kan I se hele rummet, hvordan det ser ud nu. Mega fedt. Alright. Jamen, vi blev simpelthen færdige med rummet til tiden. Det sidste, der lige mangler, det er, at fodlisterne... Det er tirsdag dag. Det er meningen, at de skulle flytte ind begge to mandag tirsdag. Men fordi de bor lige i nærheden, i hvert fald ham den anden. Magnus, som skal flytte ind her, han bor 2 kilometer fra. Så det er ikke andet, end jeg lige smider en trailer på bilen, og så flytter vi de sidste ting i morgen. Han har nemlig ikke så meget. Så det er pisse perfekt. Vanvittigt projekt, det her. Det her det er selvfølgelig ikke sådan en afslutning på renovering. Jeg har lige fulgt med i den her video her, hvad vi lige har manglet, hvad vi lige skulle nå. Det har mere været sådan en slags indflyttervlog, hvad der lige skulle laves og nås her de sidste par dage. Der kommer sidste video ud omkring loftrummet og renovering. Hvad vi endte med at betale for alt det her. Hvad gik der galt, det hvad gik godt. Noget ved det til tiden, det kan jeg lige afsløre. Det gjorde vi ikke lige sådan efter den deadline, vi havde sat. Men vi flytter ikke i morgen. Der kommer det sidste ind. Der kommer
seng og skabene bliver sat over, og alting bliver fucking perfekt. Jeg er blevet så tilfreds med det rum her, og det er blevet mega fedt, og jeg glæder mig så meget til at flytte sammen med de to gutter og komme i gang med det her eventyr. Når man er ung, så er det jo stort set det tidspunkt, hvor man har mulighed for ligesom at bo sammen med folk på den måde her. Fordi at senere hen i livet, der får man jo nok højst sandsynligt kærester og børn og hus og jeg ved ikke hvad. Så hvis man skal prøve at leve det eventyr, som hedder at bo sammen, eller ud at rejse, eller hvad fanden det nu måtte være, den frihed man har nu, hvor man er i den alder her, som jeg er, så er det nu, man skal med udleve det. Jeg er blevet så tilfreds med det rum her, og jeg er pisse stolt af det. Jeg er ikke lige frem den, der har skruet hænderne mega godt på, så, og det er ikke fordi, jeg har lavet alt det her selv. Jo. Jeg har fået hjælp fra en masse gode kammerater, der skudt til dem, og skudt til Niki, hans mester, kom og hjalp med gulvet her. Fordi at vi var fuldstændig i tidsplanen, var ved at der skete alt muligt. Kæft og lort. Vellenbro Byg fra Aalborg af, hvis I skal lave noget tømmerværk. Niki han arbejder der. Mesteren er fucking flink, og hjælp skulle lige med at få fikset alt det her. Det var fucking nice. Jeg har gode mennesker omkring mig, dygtige mennesker omkring mig, det er fucking lækkert, og det skal I også sørge for at have. Eller skal I selv blive dygtige. Men ja, det var en slags mini indflyttervlog. Der mangler selvfølgelig alt det her, vi flyttede herind, men det er jo sådan, kan man sige. Der er en kammerat, der skal flytte ind herinde. Hvis I godt kunne tænke jer at se videoer sammen med mig og min nye roommate, jamen så skriv det ind nede i kommentarfeltet, fordi at nu starter et nyt kapitel i mit liv, kan man godt sige, at det ikke fordi jeg er flyttet eller noget, men to nye mennesker flytter ind. To mennesker, jeg har mødt igennem mit arbejde, mit stream og mit YouTube og så videre. Det bliver fucking hyggeligt, og det bliver fucking sjovt, tror jeg. Tag vi så med i det video her. I må det pisse godt. Tag fordi du gad så med. Og ses vi i næste video. Peace. Ej, skal vi se. Ej, lige slutte af i gang. Det må lige blive aftrunget, det her. Det her, det er bare kreds, ikke også? Prøv at tjekke det her. Stikkontakterne er også lige blevet... De har lige fået den sorte plade på her. Ej, det er så fucking porno, det her. Nu hvor jeg bliver glad for det rum her. Ved du hvad, I kommer til at se rummet i en anden video. Glæder til den. Ses.